Hej alle sammen. Det er længe siden jeg uploadede en video sidst. Men det er også en god grund til. Jeg har stået op meget sent de sidste par dage, fordi jeg har været hjemme med nogle venner og har taget meget, meget sent hjem. Så jeg har ikke rigtig haft tid til at uploade en video til YouTube. Men ja, i dag vil jeg så lige lave den her lille video, hvor jeg vil snakke lidt omkring, hvad der vil ske de næste par uger, dage, ja. Jeg vil prøve at se, om jeg kan uploade en video hver anden dag. Og I må selvfølgelig altid komme med forslag til, hvad det er, jeg skal lave af nye ting. Og der er en ting, som jeg vil være meget spændt på, rigtig meget gerne vil lave. Det er den, der hedder en Charlie Challenge. Jeg har set den på en kanal, der hedder Sunday. Og ja, den ser meget spændende ud, og ser meget oprigtig ud også. Så ja, det var egentlig bare lige det, jeg vil sige. Men som altid, ses.